Hej, jeg hedder Mikkel. Jeg er Business Lead Accommodation og ombord på Crown Seabass. Hvis I rejser som gruppe, så har vi flere forskellige kabinekategorier at vælge mellem. I kan fx vælge at bo på en standardkabine, eller tage et bedre alternativ og vælge en Commodore. Commodore-kabiner, de har inkluderet morgenmad og vindue og dobbeltseng. Skal du imponere chefen, så er vores ownerskabine et rigtig godt valg. Men skal det virkelig være første klasse, så skal I på Balkanen.